Den burde komme ud af rotation, den her. Den ene er weak. Yes, ham der er weak. Der er en til derovre. Ups. Yes. Det når han ikke. Den sidste er one shot. Oh. Ej, yes. Nej. Oh, thank god. Nice. Jeg er klar. Godt klar. Jeg fik kun 5. Got one man in a sec. XP. Hang on. Atrium, okay. Jeg løber til højre. Eller hvad? Løber jeg bare lige ud? Næh, højre. Nej, der er en tilbage ved helt værst. Helt værst. Yes. Nice. Nice. Oh my god. Det var dog godt. Det ser ud til, at de bare sidder og camper. Det gør. Shit. Holy shit, det gik hurtigt det her. Yes. Nej! What? Nej! I am so there, man. What? Amma? Carbine. Yes. Car 98. The best. Beta. What? How? Oh! Oh my god, at a kill cam. Oof. Oof. What? What? Pas på, de skyder gennem væggen.
Ej, noget fandme. Oh. Shit. Oh my god. Gone. Holy shit. Duk sygt lige flæsser op på. Kom så, ja. Carbine. Thank you. Vores første nederlag. Nice. Men vi klarede sgu da skide godt vores første nederlag i lang tid. Så. Noan, kæft det er længe siden jeg hyggede mig så meget. Åh, den er god, den der stack. Kom så. Kom så. Let's do this, eh? Er I klar? Nej. Bom. En til hver. Au. Ah, goddag, net. Shit. Jeg kan. Oh my god, min controller ved at stå. Oh, hej, guys. Yes. Yes. Watch me get this headshot right here. Aye. Oh my god. Oh nej, jeg har ikke flere skud. Yes. Jeg havde ikke flere skud. God damn it, I love the Kar 98, man. Okay, headshot right here. Alright. Come so, come so. One shot, hit shot here. Wow. Oh my god. Oh my god, den skal jeg lige gemme. Den her kamp her, lige om lidt. Oh my god, jeg fik et fucking headshot. God, vi har ikke tabt endnu, mand. Jeg gør det lige igen, eller? Do it. Åh, jeg fik... Ej, jeg fik hitmarker. Nej, jeg fik hitmarker, mand. Wow. Når de livet. Ej.